Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. I dag vil jeg sy en skjortekrave. Det er faktisk en af de videoer, vi laver på opfordring for en af vores kunder, som gerne vil se, hvordan man laver en krave med stand. Det hele springer så ud fra de nye Fibermood-blade. Fibermood, de laver krave og stand, hvor der er rigtig meget fason i. Og det kan give lidt udfordringer, men dem skal vi lige finde ud af at løse her undervejs. Så lad os prøve at se, hvordan vi syr en skjortekrave. Jeg har forberedt med at klippe min stand. Der er to stykker. Og min kravedel, der er også to stykker. Og på dem har jeg strøget fliseline H200 på alle fire dele. Alle dele skal have fliseline på. Og hvis du lige skal have et fif til, hvordan man stryger fliseline på, så kan du lige se denne her video. Der er nogle gode råd til at stryge fliseline på. Jeg har markeret midten på kravestykkerne. Her. Og vi starter med at sy kravedelene sammen. Dem skal vi sy sammen på tre dele. Det vil sige, at vi skal sy på den korte led, vende rundt i den store bue, og sy den sammen på den korte led herover igen. Så det er det, jeg starter med. Jeg sidder her ved min Pfaff Expression 720, og jeg har valgt almindelig ligeudsyning, stænglængde 2,5 mm. Jeg har en 80'er universalnål i, og så har jeg sat min ligesømstrykfod på. Jeg kan godt lide i sådan nogle arbejder her, hvor jeg ved, at jeg kun skal sy med ligeudsøm, og skal have nogle flotte, perfekte stikninger, og bruge min stikkestingstrykfod, hvor der kun er et lille rundt hul. Så har du denne her trykfod, den bliver også brugt til patchwork og hedder quart inch. Så er det med at bruge den nu. Jeg har lige samlet min krave her med min klips, så jeg har styr på mine markeringer. Og så skal jeg så sy hele vejen rundt. Det er vigtigt, at jeg hæfter her. Og jeg bruger nålen nede funktionen. Så jeg kan vende perfekt hernede i hjørnet. Husk at bruge jeres linjer på stængpladen. Jeg har jo min centimeter markering lige her, som er det sømmerum, jeg har lagt til en centimeter. Det er netop i sådan noget kravesyning her. Det er vigtigt, at vi ikke snyder med vores sømmerum. Og så skal jeg ned og ramme den centimeter på tværs. Og der vender jeg altså lige med sådan et skrå sting. Et enkelt sting, og det er derfor, jeg har glæde af at stoppe med nålen nede. Sådan der, og jeg kan styre maskinen fuldstændig. Og så over til det andet hjørne. Nu kommer jeg hernede med et hjørne, og hvis det er, du har udfordringer med, og kan se, hvor der er en centimeter, så er det en god idé at lige at bruge sit sømometer. Og så kan man simpelthen lige tegne sit sømmerum op her. Så vi får punktet, hvor vi skal vende rundt i hjørnet. Så nu har jeg mit kryds. Det er simpelthen det punkt, hvor jeg skal have mit skråsting. Stop med nålen nede, og så tager jeg det diagonale sting. Og så ned mod afslutningen her. Og på den måde har jeg altså vendt med sådan et diagonalt sting herude i hjørnet. Så skal jeg lige en tur op forbi strygejern og presse mine sømme flade og flække dem hele vejen rundt. Så har jeg fået presset mine sømme flade hele vejen rundt, og nu skal jeg lige klippe hjørnerne af. Og dem klipper jeg helt tæt ind til. Helt tæt ind til det lille sting her. Og vi skal godt langt ned, så ikke der kommer til at ligge noget sømmerum at fylde heroppe i hjørnet. Og det samme her i den anden side. Og derfor er det vigtigt, at når man har syet sin søm rundt her, hvis man er kommet i sting for langt ud, og man bakker tilbage og lapper lidt på det, den går ikke.
Den linje skal være hel og må ikke være brudt, fordi så vil hjørnet travle op, når vi klipper så tæt på. Og fordi denne her krave runder rigtig meget, det er en rigtig fin facon, der er i, så igen vil sådan et sømmerum kunne ligge og blafre her inde i kraven, så jeg halverer sømmerummet på den runde linje her. Så ikke der ligger så meget sømmerum inde i kraven. Så er jeg klar til at vende hjørnet, og jeg bruger sådan et pincetgreb, putter min tommeltot ind, sørger for at flække sømmene her på begge sider, og så har jeg min negl mod hinanden her, helt ude i hjørnet, og så vender jeg rundt. Og på den måde, så er jeg meget tæt på at have et perfekt hjørne. Jeg kan lige med forsigtighed bruge min kantudstopper til at presse det sidste ud, men man skal passe på, at man ikke får presset hjørnet for meget ud. Det skal bare stå vinkelret og skarpt. Samme her i den anden side. Sådan der. Så har jeg et par fine hjørner. Og så lige igen en presning på strygejernet, så kanterne kommer til at stå skarpe her. Så har jeg min krave fint presset, og jeg er klar til at sy en pyntestikning rundt. Og det syr jeg på den side, som skal være min overkrave, altså den, der skal vende ud af. Og for mig er det sådan en 2 mm stikning her, så helt tæt på kanten. Jeg har stadigvæk min nål nedsluttet til. Og nu skal jeg helt ud i spidsen og vende og tilbage. Hvis man har brug for hjælp, det er nogle symaskiner, der ikke transporterer sig godt helt ud i spidsen, så kan man gøre det, at man lige lægger sådan et lille stykke soloflis, altså vandopløselig fliseline ind under. Det giver maskinen et større transportfelt, og så får vi en fin spids. Så nu kan jeg køre stille og roligt ud mod spidsen her. Stop med nålen nede. Sådan. Og så vender vi. Og nu er der altså stof hen under transportøren her, og det giver altså en større fremdrift af stoffet. Så vi har det perfekte sting lige fra starten. Materialet er jo vandopløseligt, så det forsvinder, når man rykker det af, og forsvinder helt i vask. Så fik jeg syet fint ud i spidsen, og nu kan jeg så rykke mit fliseline af. Det har jeg gjort, det skal. Sådan der, og resten forsvinder i vand. Sådan. Så skal jeg til at forberede min stand. Og det er jo altså denne her, som er lidt speciel i fibermus konstruktion, at den runder så meget. Og jeg ved med mig selv, at jeg har svært ved at sy de her buer ens, fordi at den ene side kommer nedefra, og den anden side kommer opfra. Så jeg forbereder lige ved at lægge min mønsterdel på. Og så tegner jeg simpelthen lige rundt om buen i begge sider, så jeg har en streg at sy efter. Og den tus, jeg bruger her, det er strygetusen, så igen forsvinder stregen, når jeg stryger på mit arbejde. Og simpelthen lige tegner den op i begge sider, så jeg får det samme sving i buen. Det synes jeg er utrolig svært, når man kommer fra hver sin retning. Sådan der. Og så skal vi bruge vores midtermarkeringer. Jeg vender retten opad på den ene stand. Og så skal vi have kraven her ind imellem. Og så retten nedad på den anden stand. Og der skal jeg lige have samlet her med mine markeringer. Jeg skulle gerne være herinde. Sådan der. Midten oven på hinanden, alle sammen her.
Og så samler vi ud her. Sådan. Så skal vi sy standen på, og turen er herfra op og følge buen rundt, hvor vi har kraven imellem, og slut af med buen herhen. Altså på det yderste stykke er kraven jo ikke imellem. Så der slutter vi af her. Skal vi gøre det herinde, hvor der er lidt mere lys? Ja, ja, der kan jeg fange skygge. Ja. Så har jeg fået syet rundt om min stand, fuld i min streg og hen over alle lagene. Og rundt i stregen igen. Jeg er glad for, at jeg har min streg at følge, for det er svært at få dem ens. Og afsluttet her. Nu klipper jeg det her sømmerum halvt ned igen, så det ikke ligger og fylder. Og så får den lige et lille pres med strygejernet. Så har jeg fået presset min krave, og den ser lidt vild ud, fordi det er to konkave buer, man syr modsat sammen. Men det giver altså en super god facon, når kraven kommer på. Så jeg har presset sømmerummene ned her i standen og fået presset nogle fine buer. Og så laver jeg altid lige det her tjek, at jeg har den samme afstand fra forkanten og ind til, hvor kraven begynder. Altså den afstand herind og fra kraven og ud til spidsen, at mine kravespidser er lige lange, så når skjorteflipperne kommer ned, at så går de lige langt ned. Så det er sådan en lille tjek. Det er nu, det skal laves. Det er nu, det skal rettes op på, hvis ikke det er som det her. Så skal vi have kraven og standen syet på skjorten. Nu skal jeg sy kraven på skjorten. Og nu er det jo en meget spraglet skjort, og jeg har en idé om, hvad det er, jeg gerne vil have ud af som skjortekrave. Jeg vil gerne have den her sort-hvide ud som ret side på kraven eller på overkraven. Og jeg skal sy standen på for vrangesiden. Så det vil sige sig, at sådan her skal kraven sidde på forstykket, så den her bliver vippet ned. Så jeg skal sy den på herindefra. Sådan her. Og igen, så bruger jeg min nakke og min midte som udgangspunkt. Jeg har min markering her på standen. Og jeg har i det her tilfælde en søm midt bag, men det kunne også være en markering. Og det er det, jeg samler. Sådan. Og så skal kraven ud til forkanten. I begge sider. Sådan her. Nu skal jeg have lagt standen helt ud til forkanten af skjorten. Og jeg vipper sømmerummet ud af, så jeg altså sømmerummet peger op i den anden stand. Og så sørger jeg for, at min forkant ligger helt glat op af mit sømmerum her, når jeg starter. Og jeg syr igen med en centimeter søm. Og jeg starter med et fint lille hæft her. Sådan der. Og så skal jeg lige have fat i min nakkemarkering, så jeg får fordelt her rundt. Og der er jo altså en del facon i denne her krave. Som skal holdes ind her. Så kører jeg her rundt i kanten op til min nakkemarkering. Og fordi den er så rundskåren, jamen så skal jeg have de her små buler, som jeg ligesom holder standen til. Så er jeg nået herover til afslutningen. Og der gør jeg den samme princip her med at skubbe sømmerummet ud i den stand her. Det lille sømmerum, jeg har her. Og så placerer jeg ligesom forkanten, den støder jeg op til det sømmerum, så det ligger glat her. Og så skal vi ned og ramme hernede.
og det er kringlet, men det kan lade sig gøre at komme herned. Stopper lige før syningen på standen. Og så fik jeg afsluttet hen, så forkanten af stoffet lige møder sømmerummet. Så skal vi have vendt sømmerummet op i standen og lavet en pyntestikning her for ret siden. Så nu skal vi have sømmerummet vippet op. Og standen vippet ned, og sømmerummet en centimeter op, og så lægger jeg sømmerummet ned over, så den lige kysser den stikning, vi har sydt kraven på med. Den skal simpelthen lige dække med en millimeter ud over kanten, og så laver vi vores pyntestikning her. Og her starter jeg midt bag, så jeg ikke får nogen sammenføjninger af min søm herude foran i kraven. Så træk tingene rigtig godt fra hinanden, ned med standen og buk en centimeter op. Og så simpelthen lige ned, så den dækker stikningen. Og så skal vi sy hele vejen rundt på standen. Og det er vigtigt at trække rigtig godt ud her, så ikke vi får noget proppet med op i standen, der ikke skal være der. Og det er sådan et nus hele vejen rundt med lige at få placeret sømmerummet. Men det er derfor, der også er fliseline på begge stande, så vi ligesom har et stykke stof, der ikke stikker af for os, når det runder så meget. Inden jeg kommer alt for tæt ned på forkanten her, så placerer jeg lige mit sømmerum igen, vipper det ud i den stribede stand her, og vipper rundt, sådan så jeg får kanten forberedt godt nu, mens jeg har plads at arbejde på. Og så kan jeg så tilrettelægge det her hen mod der, hvor jeg er kommet til. Stopper med nålen nede. Og så drejer vi rundt, og så skal vi fylde buen rundt her. Vi rundt i svinget, og så skal vi have stikningen her imellem stand og krave. Så er vi ved at nærme os afslutningen her midt bag. Og vi skal simpelthen bare have de to stikninger til at mødes. Sådan der. Så har vi fået stukket standen på hele vejen rundt med den her runding. Og vi skal en tur op forbi strygejernet, og vi skal lige se, om vi har ramt pænt. Jo, sørme jo. Stikningen den ligger lige i kanten her hele vejen henad. Så hvis skjortekraven står ud på den måde, jamen, så ser det også pænt ud indenfra. Så lige en tur forbi strygejernet igen, og så har vi sørme syet en krave på. Så kom der krave og stand på, og jeg har en fin facon
Den ligger meget flot rundt, fordi der er så meget facon i det her i den her konstruktion. Så nu skal jeg bare have afsluttet min skjorte med at få nogle knapper og nogle ærmer i. Så rigtig god fornøjelse. Husk, øvelse gør mester.